Nu var 5 år gået, og hele landet fik en rigtig stor sorg, for de holdt i grunden alle sammen af deres kejser, men nu var han syg og kunne ikke leve, sagde man. En ny kejser var allerede valgt, og folk stod ude på gaden og spurgte kavaleren, hvorledes det var med deres kejser. P, sagde han, P, og rystede på hovedet. Kold og bleg lå kejseren i sin store, prægtige seng. Hele hoffet troede ham død, og enhver af dem løb hen for at hilse på den nye kejser. Kammertjenerne løb ud for at snakke om det, og slotspigerne havde stort kaffeselskab. Rundt om i alle sale og gange var lagt klæde, for man ikke skulle høre nogen gå, og derfor var der så stille, så stille. Men kejseren var endnu ikke død. Stiv og bleg lå han i den prægtige seng med de lange fløjls gardiner og de tunge guldkvaster. Højt oppe stod et vindue åben, og månen skinnede ind på kejseren og kunstfuglen. Den stakkels kejser kunne næsten ikke trække vejret. Det var ligesom om, der sad noget på hans bryst, og han slog øjnene op, og der så han, at det var døden, som sad på hans bryst, og havde taget hans guldkrone på, og holdt i den ene hånd kejserens guldsabel, i den anden hans prægtige fane, og rundt om i folderne af de store fløjlssengegardiner stak der forunderlige hoveder frem. Nogle ganske fæle, andre så velsignede milde. Det var alle kejserens onde og gode gerninger, der så på ham nu, da døden sad på hans hjerte. Husker du det? Sagde den ene efter den anden. Husker du det? Og så fortalte de ham så meget, så sveden sprang ham ud af panden. Men det har jeg aldrig vidst, sagde kejseren. Musik, den store kinesiske tromme, råbte han. At jeg dog ikke skal høre alt det, de siger. Og de blev ved. Og døden nikkede ligesom en kineser ved alt, hvad der blev sagt.